Hej, vi vil gerne have lov til at invitere jer en tur indenfor på Københavns Åbne Gymnasium for at fortælle jer, hvorfor I netop skal vælge Københavns Åbne Gymnasium. Lad os gå indenfor. Man vælger KG, fordi det er en utrolig fed skole med et rigtig godt sammenhold. Og super godt sammenhold på tværs af klasserne og nogle gode lærere. Det der er fedt, det er blandt andet festerne. Det er helt i top. Og sammenholdet i klassen, billig øl, demokratiet. Der er en hel kultur omkring bordfodbold. Der er ikke nogen forskelsbehandling på 1. G og 2. G og 3. G. Folk er samlet, folk er blandet. Det er ikke sådan, at 1. G'erne de får buksevand og sådan noget. Det gør vi ikke. Vi synes, det er rigtig fedt at gå på KG, fordi at, der er så mange blandede folk her. Forskellige nationaliteter. Og det kunne være rigtig fedt, hvis man nu var ligesom somalianer. Så betyder det ikke, at Hitsen skal hænge ud med somalianer, fordi der er så mange forskellige. Så kan jeg hænge ud med araber og danskere, tyrker. Jeg hedder Maria. Jeg hedder Mads. Og vi har hovedrollerne i KG's musical i år, som hedder Her. Musicalen sidste år, hvor vi spillede Grease. Den blev set af 2.000 mennesker. Ja. Det er mange mennesker. Så vi glæder os meget til i år, og vi håber, at der kommer endnu flere mennesker. Ja. Det er jo det fede ved det, at der er alle mulige forskellige mennesker fra alle klasser og alle årgange på vores gymnasie, som kan være med i vores musical. Og så er det jo også bare sjovt, at man møder så mange nye mennesker. Og får et meget, meget tæt sammenhold, og det er næsten noget af det vigtigste. Hej, så har I lige fået en lille rundvisning på Københavns Åbne Gymnasium. Jeg håber, I kunne lide det, og så håber jeg, at vi ses næste år.